Hej, jeg hedder Martin, og jeg er fysioterapeut på Aalborg Rygklinik, hvor jeg hjælper mennesker med at blive aktive og smertefri igen. I øjeblikket får jeg mange henvendelser fra folk, der er stoppet med at løbetræne, fordi de har fået ondt i ryg eller nakke. Jeg er selv meget glad for at løbe, og jeg ved, hvor deprimerende det er, når man ikke kan dyrke motion. I princippet behøver du ikke at vente med at løbetræne, indtil smerterne er gået helt væk. Det kan selvfølgelig være vanskeligt at løbe lige så meget eller lige så hurtigt, som du plejer, men som udgangspunkt har kroppen godt af at blive brugt, selvom du har ondt. Har du smerter i ryg eller nakke, som forhindrer dig i at løbe, så følg med her de næste par minutter, hvor du får 3 simple råd til, hvordan du kommer i gang på en sikker og forsvarlig måde. Jeg vil fortælle dig, hvordan du starter med at løbe, hvordan du finder ud af, om du træner mere end din ryg og nakke har godt af, og hvordan du optrapper træningen på en sikker måde. Hvis det er mindre end en måned siden du sidst har løbet, så start med at løbe ture, der er halvt så lange som det du plejer. Er det mere end en måned siden du har løbet sidst, så varm op ved at gå i rask tempo i 5-10 minutter, og derefter så veksler du mellem at løbe i 1-3 minutter og gå i 2-3 minutter, afhængig af hvor god form du er i. Gentag intervallerne, så du skiftevist løber og går, så længe du orker. Det er helt normalt at blive øm i kroppen, når man går i gang med en aktivitet, som man har undgået i lang tid. Men hvordan sikrer du, at du ikke løber mere end din ryg og nakke kan tolerere? Det er faktisk et ur, der vil fortælle dig, om du går for hårdt til værks. Hvis du får ondt i ryggen eller nakken, mens du løber, eller umiddelbart efter løbeturen, så hold øje med, hvor lang tid det varer, inden smerterne falder til ro igen. Når blot smerterne falder til ro inden for 20-30 minutter efter turen, så kan du roligt fortsætte og eventuelt optrappe løbetræningen. Har du smerter i mere end en halv time efter turen, så gør turene kortere. Kroppen har godt af at blive brugt, også selvom du har ondt. Ledbånd, muskler og sener vil gradvist blive stærkere, og bevægelse stimulerer faktisk kroppens helingsmekanismer. For at komme i bedre form er det vigtigt at veksle mellem træning og hvile, og derfor anbefaler jeg, at du ikke løbetræner hver dag. Tag en dags pause eller 2 imellem turene. Turene kan gradvist gøres længere, og den mest sikre metode er, at den samlede løbemængde højst optrappes med 10% fra den ene uge til den næste. Det vil sige, at hvis du samlet løber i 20 minutter i den her uge, så kan du samlet løbe i op til 22 minutter i næste uge. Som du nok kan høre, så er optrapningen meget langsom i starten. Så når du skal løbe igen, så handler det altså om at starte blidt ud. Start med at løbe halvt så langt som det du plejer, eller at løbe i 2-3 minutter ad gangen med gåpauser indimellem. Sørg for ikke at løbe mere, end at eventuelle smerter falder til ro inden for 20-30 minutter efter turen, og så skal du ikke optrappe træningen med mere end 10% per uge. Har du brug for noget mere individuel vejledning, eller har du spørgsmål til mig, så er du velkommen til at ringe til klinikken. Tak fordi du kiggede med, og lad os så komme ud og løbe en tur.